Jeg har i dag været på Body Fusion med Isabel Rødtnes. Det har været en fantastisk dag. Jeg har helt anden energi med hjem, end da jeg kom i morges. Der har været nogle erkendelser undervejs. Rigtig god hjælp til at få slukket nogle ting. Så det har været en pragtfuld dag. Jeg glæder mig til næste gang. Det lyder godt. Ja. Er der noget, du kan fortælle andre, som vil være godt for dem at vide, for at vælge det her? Nu ved jeg jo fra min egen praksis, at der er mange, der har den fornemmelse af ikke at have en ordentlig connection, eller føler, at de har en ordentlig eller en helt connection til sig selv. Og det er jo netop det, man også får her, bliver endnu mere integreret i sig selv, med sig selv. Så det er jo i hvert fald noget af det. Plus det der også er, det er en fornemmelse af, at der kommer nogle bevidstheder op, men de egentlig bare sådan fader ud, uden at vi skal ud og trage rundt i tingene. Ja. Så kan du bruge det, når du kommer hjem? Jeg kan bruge det, når jeg kommer hjem, på den led, at værktøj kan bruges hver dag, både i forhold til mig selv, til dem jeg har omkring mig, til mine klienter. Så jo, den kan bruges rigtig meget, når jeg kommer hjem. Okay. Ja. Tak, Susanne.